Du kan bare tage det alt sammen. Så her kommer noget, jeg har udlånt af Thomas Wivel, frit redigeret og omslameret. Analyser fryser, analyser lyser blegt, teorier forvirrer på papir, klummer de summer, aviser forvitrer, ledninger knitrer og for øjnene, støjende på kontorer, metaforer, artikler er partikler som I train. Men vi går ind for lighed, men vi er væk fra Vollsmose. Vi køber sexlegetøj, men gemmer det i en pose. Vi skriver hadebreve til kontanthjælpsmodtagere. Vi sender dødstrusler til diskussionsdeltagere. Vi bliver sure og klager til kommunen. De går i panik og slagter kalkunen. Så vi kaster med sten og cocktails. Vi redder panda og blue whales. Vi får langt hår og går grøn i flis. Vi abonnerer på Information og Greenpeace. Vi smækker bommen i for grænseoverløbere, men lukker kassen op for CO2-kvotekøbere. Krisen krasser, krisen kramper, krisen krasser, krisen kramper, så vi sender mænd til Afghanistan. Vi skyder bly i Taliban, vi køber high-tech jetfly, vi lukker skoler uden at kny, vi bygger supersygehus og motorveje, vi fyrer pædagoger og ældrepleje, vi installerer højhus og letbane, vi stikker skattesnyd og snussagen, vi kvæles i velfærd og flødeskum, vi sender penge til Afrika og boligslum, vi betaler for meget skat og får for lidt igen, vi køber luksuskaffe og brunch med ven, vi kræver situationen lige nu rendezvous. Boom! Byen er rammen, fornuften for skræmt, jihadi banker på, kan ikke forstå sms, SOS, indkvarteringer, opdateringer, fornuften er i luften, præsidenter, dissidenter, stormtropper, tilstopper, helikopter over Istanbul, drukner mit kattekillingekuld, spændinger, tændinger, fremmede vendinger, lukker øjnene, sutter på løgne, høringer, sløringer, forkerte føringer, vand med skæg, knuser dine æg, det batter min søn, min datter, min moder, min fatter, blodet flyver, patter og yver, familieskilt, mælk er spildt, ingen er sikre, barndomme brænder, dommedag kommer med frygt. Og de skal have demo, for demo, agemo, for islamisk stat, kalifat, statusmærkninger, de skal have demo. Al-Qaida, Hezbollah, Boko Haram, de skal have demo. Og Kim Jong-un, han skal have demo. De skal alle sammen have demo. Men demo koster. Og demo er dyrt. Men folk de vil have demo, og folk skal have demo, og heldigvis så har Amerikas foreneste stater så meget demo, de giver den gratis væk. Ja, demo er kemo, men de går højre, venstre, op, ned, frem, tilbage, alternativ, alliance, uenighedsliste, de radikale ekstremister og stop. Konservativt straffeparti og fremmedfjendsk folkeparti, for der må ikke gå politik i demo. Så de skal have demo, ligesom Ukraine, Putin, Kina, Afrika demo, Ebola demo, hungersnød, bjørn demo, andagtig så pingvinerne, jeg dømmer jer til demo. For demo er demo, for din sjæl, det må befrie dig, det må frelse dig. Det må gøre dig levende. Så alle skal have demo, de skal have demo, vi skal have demo, jeg skal have demo, du skal have demo, og hvis du ikke må få demo, og hvis du ikke kan få demo, og hvis du ikke vil have demo, så kan du kun få kemo. Jeg er en forbruger. Det er jeg. Og jeg ser alle de der forbrugerudsendelser. Og jeg kan godt skamme mig lidt nogle gange, fordi jeg er en forbruger. Og jeg kom cykle med mit kreditkort, og så tænkte jeg, Emilie, du kan jo ikke stille op på den scene med den skjort, du har på. Nej, sagde forbrugeren i mig, det kan du ikke. Og forbrugeren i mig sagde, vi cykler forbi H&M, gør vi det? Ja, vi gør. Ja, jeg er en forbruger, og jeg køber en hvid t-shirt, skjorte i H&M lige før jeg skal stå på scenen, fordi jeg er en forbruger, og jeg forbruger gerne det hele, jeg skal have det hele, og hvis jeg kan, så skal jeg, og hvis der er noget, så skal jeg have noget, og sådan er det bare. Jeg er en forbruger, jeg er en alleder, en glupskefrodende omvinder, jeg er bloven på mediemaskinen, du giver mig verdens data, og jeg æder det råt som øster. Jeg vinder og drejer dine ord, knæver kanterne af, smager på essensen, jeg suprer føde i mig, knaser de sprøde sager af grønt og drukner mig i livets nektar og H&M-skjorter.
Jeg er en forbruger, jeg fouragerer, jeg er et sansende væsen, sulten efter mad, og drikke er ikke nok. Det er ikke nok, jeg vil have mere, jeg vil have information om død, om ødelæggelse, om den verden, jeg er en forbruger. Og jeg vil ikke kun have deres sjæl, og deres krop, og deres holdninger, jeg vil have det, de står for, det, de har skabt, jeg vil have deres tid, deres uger, der løber ud, alle rundt herinde henter os alle. Og er der noget, jeg bruger? Er der noget, jeg bruger meget af? Og det, jeg bruger mest, det er tidsspil. Det er tid. Jeg er en forbruger. Jeg vandrer i naturen, mine fingre graver muld, og mine maskiner graver guld. Både det blå og gule og sorte, jeg vil brænde benzin. Jeg vil slide asfalt og dæk, jeg vil drikke hvert et vandfald, æde hvert eneste lille dyr, jeg vil slide hele naturen op, file bjerge ned og slupre mig næsten midt i vulkaner, jeg vil fortage verden. Råb og stop, for jeg er en forbruger, der forbruger det hele, og jeg vil helst forbruge alt, bruge det forfra og bagfra, slide det hele i stykker og forbruge det hele væk. Inden med popularitet og selvportræt. Se min kaffe. Se min kaffe, kig på den. Se, hvor jeg drikker min kaffe, både med højre og venstre hånd, og I ved det, jeg ved det alle sammen. Der drikker jeg ikke kaffe, uden at I ved det. Jeg gør slet ikke noget, uden at andre ved det. Og hvis I ikke ved det, så gør jeg det slet ikke. Så er der snart klimaks, og hun er rød i hovedet af det pillearbejde og fingerformleri. Men det er ikke nok. Et billede er ikke nok. Op og stå på stolen og panorama videobilleder, det er ikke nok. I skal se den kaffe, I skal kraftedeme se den hele telefonen, hånden, armen, skulderen over kroppen, smadret direkte ned i kaffekoppen. I skal kraftedeme se den kaffe, jeg drikker.